I tusinder af år har Jylland været hjemsted for blodige krige, magtkampe, mytterier, bondeoprør, vildskab, galskab, ondskab. Hvis den sorte jyske muld kunne tale, hvad vil den så sige? Og hvad vil der ske, hvis alle de fortabte og forpinte sjæle blev vækket til livet? Mit navn er Mr. B. Og jeg sender mine to spøgelsesjæger ud for at finde svar. Så er vi i gang igen, Nicolaj. Det er vi. Det var godt, vi fik dig op af den der klamme sø sidste gang. Jeg behøver, det lugtede så meget af prut. Ej, men prøv at høre, Mikkel. Jeg har en god fornemmelse. Jeg tror, vi skal sådan en lille, stille og rolig, hyggelig sted hen, hvor der ikke er alt for mange spøgelser. Jeg skal sige, at jeg har en lortig fornemmelse. Har du det? Ja, jeg tror, vi skal et nøjere sted hen. Ej, jeg tror, det bliver sådan godt stille og roligt. Åh, det er spændende det her, Mikkel. Ja. Er klar? Ja. Så godt som i hvert fald. Hvad fanden er det? Åh, det ser spændende ud. Det kan være hvad som helst. Mine kære spøgelsesdrenge, i nat bliver det død uhyggeligt. I skal nemlig tilbringe de mørke timer på et nedlagt hospital. Nej. Nærmere betegnet Dronning Lunds sygehus i Nordjylland. Hospitalet lukkede i 2015, og små tegn på træthed er nu begyndt at vise sig i de ellers så solide og moderne bygninger. Og ingen levende ved, hvad der sker om natten på stuerne og på gangene. Det skal I nu undersøge, kære venner. Så afsted med jer. Lene Di vil tage imod jer. Det er mit værste mareridt, der går i opfyldelse lige nu. Det er fucked up, det her. Det er fucked up. Nej. Mikkel. Et styks forladt sygehus, så forsvandt den der tanke, jeg havde med, at det skulle være lille, stille og roligt og hyggeligt, og ikke for mange spøgelser. Det er al den død, det er al den elendighed, der har været derinde. Det er døde mennesker, det er læger, der kan ting og sager, og det er uhyggeligt af helvede til. Prøv lige se, mand! Det var en helt fast orden for, hvad man måtte. For eksempel, hvis der var nogen, der var så syge, at de ikke kunne helbredes, de kunne ikke indlægges. Det var, det var formålsløst, ikke også? Det kostede simpelthen for mange penge. Ja, for det var unødvendigt. Når de skulle dø alligevel, så var det ingen grund til at spille penge. Det lyder lidt, altså i moderne ører, det lyder det jo lidt makabert, hvis jeg er helt ærlig. Men altså, det var jo sådan et nyttehensyn, ikke også? Ja. Og det var også sådan, at hvis der nu var nogen, som personale synes ikke opførte sig ordentligt, så havde man ret til at smide dem ud. Hvis man ikke talte høfligt til lægen, så kunne man få... eller hvis du ville drikke lidt i smug, eller hvad nu, okay. Eller måske kigge for meget efter damerne eller sygeplejerskerne, det ved man ikke, altså, men så har man ret til at smide dem ud. Det skal vi passe på med, vi ikke bliver, Mikkel. Ja, vi skal... Fordi vi har en tendens til at måske at snakke lidt grimt, og det er... Så ryger vi på porten. Man kan godt se, at det er et tomt og forladt sygehus, hva'? Så er der stuegang. Man kan lige forestille sig, hvordan lægen i gamle dage er kommet herind, og så er der folk lagt her. Så er der bare lagt syge mennesker over det hele her. Der har været ikke den første læge, men den anden læge, der kom. Han hed Dr. Sørensen. Altså læg mærke til Dr. Sørensen. Han kom i 1906 og stoppede faktisk først i 1940. Han var simpelthen utrolig arbejdsparat. Hans søn har fortalt, at det var meget lidt, de så til ham. Dr. Sørensen var sådan en, der... Altså, han startede med konsultation fra 7-8 om morgenen derhjemme. Så spiste han morgenmad, så gik han på sygehuset om formiddagen, og så tog han afsted på, konsultationer. Og hvis nu det var for eksempel nogen, der boede i Ulsted eller andre steder, så tog han Sæbybanen, altså det tog, der var her.
at have sin cykel med. Og så hvis der nu var nogen ude i Rødholt, der skulle have konsultation, så stod de på toget. Og så havde han konsultation med dem i en coupé. Så stod de ud på den næste station, og så kørte han videre. Og for eksempel, hvis han kom til Ulsted, han skulle ud på Ulsted Rimmer eller sådan noget, så gjorde han det, at han stod af toget, så cyklede han ud til patienterne, og nogle gange cyklede han hjem. Så han har været en rigtig arbejdsnarkoman, der har været rigtig glad for at hjælpe andre mennesker. Han siger, at han virkelig har videt sit liv til at hjælpe andre mennesker. Det gjorde han, men det var også sådan, at det blev fortalt, at hvis der var nogen, der ikke var syge, så fik de besked. Altså, de skulle ikke spilde hans tid, altså hvis nu han... altså, Dr. Sørensen, ikke også? Det lyder altså også lidt nøjeren. Altså, han lyder skrab. Jamen, du kan Dr. Sørensen, kommer, Dr. Sørensen kommer, ikke også? Ja. Dr. Sørensen, er du her? Faktisk var det sådan, at når personalet de holdt altid øje med ham, når han kom, så nu kommer han. Og så sagde man, at så blæste det ud på gangen. Dengang var sygeplejerskernes kjoler jo stivet, og det vil sige, så bevægede de sig så hurtigt. Så det lød som om, altså, det var blæsten, der kom, fordi man skulle ikke på nogen måde stå stille, eller når han kom, så skulle man være i arbejde. Og når man kom ind, ikke også, så var det heller ikke noget med patienterne, de lå og flød i sengene, de lå ret. Ikke også, skulle man på toilettet, det var bare ærgerligt. Det var først, når stuegangen var forbi, ikke også? Det var en vigtig mand, der kom ind. Det var det. Han var dygtig. Han var meget dygtig. Han var faktisk den første, der begyndte at operere. Jamen, skal vi ikke bare komme ud i vognen og så finde ud af, hvad Mr. B han har fundet på til os? Fordi det her, det ender helt galt. Jeg tør ikke. Prøv, jeg tør ikke. Jamen, det skal du. Jeg tør simpelthen ikke. Nej, der ligger pakker til os, Mikkel. Ja, hvad fanden er det for noget? Der er bløde pakker. Der er bløde pakker, det er også de bedste pakker. Jamen, lad os få trukket lod, så vi kan finde ud af, hvad det her det går ud for. Ja. Hvem starter? Sten, saks, papir. 1, 2, 3, nu. Yes! Ah. Og så trækker jeg lod først. Ja. Hvad for en skal jeg tage? Jeg tager den her. Nej, sådan. Det bliver bedre, der er røven, det der, hva'? Ja, men du skal afsted først. Ja, det skal jeg. Og skynd dig at få åbnet, så vi kan finde ud af, hvad det her det går ud på. Ja. Åh, jeg synes, det er nøjeren. Det her, det bliver noget af det værste nogensinde, tror jeg. Okay. Åbn hver jeres brune pakke. I skal nu lade jer indlægge og gennemgå en patients forløb på hospitalet. Ah. Det er sådan en forord ting. Jeg tror godt, jeg kan regne ud, hvad det er, når det er en blød pakke. Ja. Jamen, det er da bare at flå den op. Jeps. Hospitalstøj. Ej, det nej. Synes jeg faktisk er lidt nederen. Nå. Rød mission. Gå til operationsstuen og læg dig på operationsbordet. Spørg, om Dr. Sørensen er til stede. Det er nøjeren. Derefter skal du flyttes til opvågningsstuen. Der vil stå et redskab klar, som du skal bruge til at tilkalde alle ånderne på hospitalet. Stakkels dig, Mikkel. Og stakkels mig. Men god fornøjelse. Så er vi i gang. Jeg er lige vågnet op på operationsstuen. Det ser fucked up ud, det her. Ind i det her lokale, der er folk ligget på det her bord og blevet skåret i. Fuldstændig lagt deres liv i andre folks hænder. De fleste gange der er det forhåbentlig gået godt, men indimellem der er det også gået rigtig, rigtig dårligt. Og der er nogen, der har mistet livet her. Jeg håber aldrig, jeg skal ligge på sådan et bord her. Ja, Nikolaj. Jeg vil lige tjekke, om du har det godt. Det ser ret nøjeren ud, det der. Hvad er det for noget drop, du har i armen? Sådan noget. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Morfin? Tror ikke. Men du er ved godt mod. Ja, det her, det er fucking nøjeren, det her. Husk, du er helt alene på et nedlagt sygehus. Dr. Sørensen!
kommer de og laver en operation på mig. Jeg har brug for din hjælp. Kom ind til mig på operationsstuen. Synes, du kan høre noget derude? Er det dig, Dr. Sørensen? Dr. Sørensen? Bliver du sur over, at jeg ligger her og spiller syg? Gør det da vred, at jeg ikke er ægte syg? Det sagde Lene jo, at du, hvis du skulle blive rigtig vred i den tid, du var her på hospitalet, så var det, når folk de ikke var rigtig syge og lod, som om de var. Det gør jeg jo nu. Du har døren bag mig, der er lukket. Fuck. Er der nogen her? Jeg synes, jeg hørte et skrig. Langt væk. Var der nogen, der skreg? Er der en patient, der skreg? Jeg kan høre snak. Ja, Mikkel. Jeg synes, jeg kan høre et skrig sådan langt væk, og så spurgte jeg, om der var nogen, så synes jeg... Jeg kunne høre snak. Så undersøg det. Ned ad gangen. Ja. Jeg prøver. Fuck. Ja, vi er nødt til... Vi har for at finde ud af, om der er nogen. Så må du også lige undersøge det. Var der nogen hernede? Er der nogen dernede? Helt stille nu. Forstændig stille nu. Prøv at gå ind på den opvågningsstue. Øj. Jeg hader det. Det var døren, der lukkede. Og der ligger noget til mig her. Det er et bækken. Der er en klokke, som jeg skal bruge til at tilkalde under med. Okay. Det her bækken her, det ryger jeg så nedenunder. Dr. Sørensen. Kom ind og tilse din patient. Jeg ligger klar. Er der nogen herinde? Sammen med mig. Dr. Sørensen. Kommer du ikke og hjælper mig? Eller skal jeg kalde mere på dig? Prøv at se her. Jeg har en idé. Jeg får en idé. Så, Dr. Sørensen. Der er alarm. Der er brug for dig nu. Der er hjertestop på opvågningen. Det var edder fuck med nøjeren, det der. Jeg har den her klokke her, som jeg skal kalde med. Sætter jeg her på droppet. Kan I høre klokken? Under på Dronning Lund sygehus. Kom hen imod mig. Er der nogen under på Dronning Lund sygehus? Er der nogen? Jeg synes, jeg kan høre snak. Hvad var det? Jeg synes, jeg hører lyd over det hele. Der var den igen. Er der nogen? Nej, jeg kan ikke mere. Hvad sker der nu?
Nikolaj. Ja, Mikkel, du ser noget presse ud. Ja, det er simpelthen så skummelt. Jeg kan høre nogle lyde, jeg ikke kan forstå. Så undersøg dem. Det kan jo være, det er Dr. Sørensen, der er der. Jeg skal nok prøve, men må jeg har et go i mig mere, så kan jeg ikke mere. Jamen, så brug lige det sidste go der. Og så er jeg sikker på, at du møder her, Søren. Stop! Stop nu dig selv. Dr. Sørensen, er det dem? Der laver lyde dernede. Så lad være. Jeg kan høre den stemme dernede. Jeg skal væk. Åh, jeg er helt smadret. Der er de vildeste lyde deroppe. Jeg kan slet ikke snakke. Jeg er så tør i munden. Prøv, jeg tror, at Dr. Sørensen han går deroppe og bliver sur på en, fordi man ikke er syg. Jeg kan høre, som om, at der er noget, der bliver slået på ind imellem. Jeg kan høre snak, Nikolaj. Jeg kan høre den stemme dernede. Nej, jeg kan ikke mere. Det er det klammeste, jeg længere prøvet det her. Jeg er fuldstændig overbevist. Jeg kan også mærke, at det gør også et eller andet med mig, fordi jeg skal have læst den her. Du skal læse den sort. Sort mission. Vores patient er desværre afgået ved døden, men her slutter forløbet ikke. Gå til kapellet. Ja, man skulle ikke tro, det kunne blive værre end det, jeg var ude i, men det kunne det godt. Derinde finder du et obduktionsbord, hvilket du skal ligge på. Her har der ligget flere lige, end du kan forestille dig. Tag ghostboxen med og se efter, om du kan høre nogle af de fortabte sjæle, som huserer dig. Nå, jeg skal have skiftet tøj. Ej, det ser nøjeren ud. Fuck, man. Nej, hvor ser det nøjeren ud. Hvis der er nogen her, så prøv at lave en lyd. Lav en lyd, så jeg kan høre, at jeg ikke er alene. Men prøv lige at se her. Så er der bare de klammeste ligskab i hele verden. Tør jeg åbne dig ind til? Nej. Fuck, det ser klamt ud. Og der kommer bare sådan en dunst af død eller et eller andet. Det er virkelig... Det kan jeg ikke... Det der skab der, det er simpelthen for ulækkert. Men jeg synes, jeg kunne høre et eller andet herinde. Det der, I kan se der. Kan I gætte, hvad det er? Det her, det er obduktionsbordet. Og tænk på, hvor mange, der har lagt på det her bord. Og nu gør jeg noget, som jeg ved, jeg fortryder bagefter. Men jeg prøver at lægge mig op på det. Jeg fryser så meget. Det var vildt mærkeligt, da jeg satte mig her, og så blev jeg bare virkelig kold. Nu gør jeg noget. Nu prøver jeg noget. Jeg ved, jeg fortryder det, men nu prøver jeg. Det var min walkie-talkie. Lige nu, der ligger jeg på obduktionsbordet, hvor der, jeg ved ikke, hvor mange hundrede mennesker er blevet obduceret. Jeg kan slet ikke snakke. Hvis der er nogle sjæle her sammen med mig, så giv jer til kende. Det er sygt mærkeligt, jeg får det så koldt. Jeg fryser helt vanvittigt. Det lyder som sådan en bankelyd. Er der nogen herinde sammen med mig? Det lyder... Mikkel, det lyder som om, der går nogen herinde.
Hvad siger du, Nikolaj? Jeg kan se, du panikker. Når jeg sidder op på det bord der, så... Så får jeg det vanvittigt koldt. Altså fuldstændig vanvittigt. Stop med at snakke, stop med at snakke. Nikolaj, der flyver op som kring dig. Der er over det hele derinde. Hvad siger du, hvor? Er der nogen her? Jeg tror lige, jeg vil prøve noget nu. Fordi hvis der er aktivitet herinde, og Mikkel kan se ops, så vil jeg lige prøve vores spirit box. Hvis der er nogen herinde sammen med mig, så fortæl mig. Fortæl mig dit navn. Fortæl mig, hvad du hedder. Eller hvad årstal du døde i. Den sagde noget. Sig det igen, jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Gentag. Hvis der er nogen, så snak til mig i den her. Fortæl mig, hvad dit navn er. I kunne høre det. Fortæl mig det igen, så jeg kan helt klart tydeligt høre, hvad det er, du siger. Mikkel, den snakker til mig. Kommunikér, så er det nu, vi skal kommunikere, Nikolaj. Det er så nøjeren. Fortæl mig, hvad årstal du døde i. Sker der ikke noget? Det er også ligesom om den der kulde, den forsvandt. Det er fandme mærkeligt. Prøv lige at slukke den her. Så blev der bare stille. Det, som I ikke kunne se, og som Nicolai heller ikke så, da jeg åbnede rød kuvert, det var, at inde i den røde kuvert, der var der en lille rød kuvert. Og udenpå den står der, skal læses alene under sort mission. Nej. Kære Rød, gå over til sort mission i kapellet. Her vil du finde hospitalets ligskabe. Efter en obduktion skal den afdøde patient i ligskabet. Der skal du lukke sort ind, og lågen skal lukkes. Det er fucked up! Her ligger der en sav og en mejsel. Og hvad tror I, det har været brugt til? Hvor mange... Kranier, tror jeg, den her har været med til at åbne op. Jeg skal nok lægge mig ind i et ligeskab. Hvad er det her? Det er sådan en til tøren. Prøv lige at se, mand. Hvad tror jeg, den her har været brugt til? Hvad var det? Er der nogen? Fuck, Mikkel! Der er koldt herovre. Fuck, du gav mig et chok, mand! Jamen, jeg har en mission mere. Nej, det har du ikke. Jo, jeg har en mission i missionen. Jeg skal ikke blive det. Jeg tør næsten ikke sige det til dig. Jeg skal ikke derind. Du skal derind. Jeg skal ikke derind. Det skal du. Jeg skal ikke derind. Glem det. Glem det. Det skal du. Nikolaj. Nej, glem Nikolaj. Det. Glem det. Mission. Glem det, Mikkel. Nikolaj. Hvad var det? Det var en pose. Der var et eller andet, der rørte ved mit ben. Men glem det, Mikkel. Nikolaj, det er bare et skab, ikke også? Det er ikke bare et skab, det er et fucking ligeskab, Mikkel. Ja, prøv at se her. Jeg har sådan en her. Her er en mission i missionen. Og her, der er sådan en, du skal åbne den tågen. Okay. Du skal derind. Nu får vi det gjort. Vi skal få det over. Jamen, du lukker ikke. Nej, jeg lukker ikke. Du lukker ikke. Prøv at, jeg lukker. Det lover du mig, du lukker ikke. Jeg lukker ikke. Du skal derind eller ikke. Og klar, så får du den her på tunnen nu. Ja, sådan der. Der kom kameraet. Værsgo. Er det vildt? Ej, der lugter godt af grimt derinde, hva'? Der lugter virkelig ikke særlig godt herinde, Mikkel. Sådan der. Det er skide godt. Er det nøjeren? Mega nøjeren, Mikkel. Der stinker. Så meget, og jeg har det så dårligt over at gøre det her. Jeg vil gerne ud igen.
Mikkel. Det gjorde du ikke, det der, Mikkel. Det gjorde du ikke. Mikkel! Det gjorde han. Det fucking gjorde han. Jeg slår dig ihjel, Mikkel! Ej, hvad var det? Det var den fucking snor på min tog. Prøv lige at se her, hvad det er, jeg ligger i. 6 styks lover. Jeg tør simpelthen ikke at tænde ghostboxen herinde. Jeg tør simpelthen ikke. For jeg kan ikke komme ud, hvis der fucking kommer et svar. Men jeg har noget andet, jeg vil prøve. Prøv at se her. Jeg har vores pendul. Hænger pendulet lige her fra en af de her rullebjælker inde i lige rummet. Jamen, hvor er det en syg sætning at sige. Jeg sidder i et fucking lige rum. Så tag dig sammen, Nikolaj. Tag dig sammen nu. Så hvis der er nogen herinde sammen med mig, så skub til pendulet. Få pendulet her til svingen fra side til side. Er det mig, eller svinger det lidt? Er der nogen herinde sammen med mig, så få det pendul til at svinge. Sæt det i svingninger, så jeg ved, jeg ikke er alene herinde. Er der nogen her? Jeg kunne høre en dør, der gik op. Er der nogen? Er det dig, Mikkel? Fuck, Mikkel! Jeg skal ud nu. Du er ikke sur, vel? Nej, jeg skal bare ud. Jeg tror fucking, der kom et spøgelse eller et eller andet. Det var fucking nøjeren, det der, Mikkel. Jeg tror kraftedme fucking, der kom nogen. Der er fandme ulækkert hård, altså. Hvad fanden er det for lugt? Hvad tror du? Ej, hvor er den bare klam. Hvad så, Nikolaj? Fører os igennem det? Jamen, jeg synes, jeg lugter. Jeg stinker. Jeg ved ikke. Den her, ja. Der fik jeg et svar på. Seriøst? Tydeligt. Jeg havde svært ved at høre, hvad det var, fordi jeg sad med den ned. Men det var en dame. Jeg er ikke i tvivl. Fuck! Det kunne I høre. I kunne høre det. Jeg vil høre. Drønne Lund sygehus har æder spark med givet os en oplevelse, mand. For helvede. Jeg er ikke i tvivl om, at jeg var heller ikke alene deroppe. Oppe på anden sal. Jeg tror helt klart, det spørger på Drønne Lund sygehus. Jeg fik alt for meget respons til, at jeg kan ignorere det. Så Mikkel, nu må du eddermame gerne skynde dig. Jeg skal hjemme bad. Ja, ja. Jeg føler, jeg er klistret og... jeg kan ikke det her. Jeg fik udslag på vores spiritbox, og jeg så også en skygge med mine egne øjne. Så ja, det spørger her. Selvfølgelig. Der har været et eller andet heroppe sammen med mig.